svoj jeg dør nu. Hvis ikke jeg gør, ja, så håber jeg du tilgiver mig. Du snakker, men vil ikke høre lige nu. Jeg har travlt med at blive fucked up. Hvad er det på grund af dig? Jeg tror, at min kommer, jeg ruller en jord. Nu er det godt igen. Det er der fik mig til at give. Kommer ikke til at stoppe igen. For jeg har været fucked up i alt for længe. Jeg stresser så meget, jeg savner min seng. Arbejder mig, tjener ikke nogen penge. Jeg hader